Vi står her foran et kort med kommunerne i Danmark. De er relevante, fordi regeringen har besluttet, at nogle kommuner de skal betale mere til udligning, andre kommuner de skal modtage mere i udligning. Det er millioner og det er milliarder, der flytter fra den ene kommune til den anden, fra den ene ende af landet til den anden ende af landet. Og meget væsentligt, så er det især socialdemokratiske kommuner, der hvor borgmesteren er socialdemokratisk, at man får gavn af det her. Et meget interessant eksempel på det finder vi hernede i Køge. Det er interessant, fordi Køge får over 70 millioner kroner mere som følge af en ny hovedstadsudligning. Og den nye hovedstadsudligning har den finte, at hvis man har et beskatningsgrundlag per borger på 199.000, så får man flere penge. Hvis det er over 199.000, så gør man ikke. Og Køge har lige præcis 198.000 i beskatningsgrundlag per borger. Altså lige under den grænse, som fører til, at Køge får over 70 millioner kroner mere. Københavns Kommune har et beskatningsgrundlag på ca. 200.000 per borger, altså lige over de 199.000. Det var da ekstremt heldigt for Køge, hva'? Man ligger lige præcis under de 199.000. Man får 70 millioner. Hvis man havde ligget 1.200 kroner over i beskatningsgrundlag per borger, så ville man have fået 0 kroner fra den her hovedstadsudligning. Er det tilfældigt? Den ministeren på området er Astrid Krag. Hun er social- og indrigsminister, hun er socialdemokrat, og hun vil gerne vælges til Folketinget i Køge. Ja, Astrid Krag er Socialdemokratiets folketingskandidat i Køge, og Køge får tilfældigvis 71,8 millioner kroner i ekstra udligning. Og sådan er der så meget i den her verden, som er tilfældig. Man ved ikke, hvorfor det kommer til. Man ved ikke, hvorfor det bliver sådan. Det er bare tilfældigheder. Og det forhold, at Astrid Krag er folketingskandidat i Køge, at hun er indenrigsminister, at hun har med den kommunale udligning at gøre, har selvfølgelig ingen betydning for, at Køge lige præcis sniger sig ind og kan få 71,8 millioner kroner ekstra i udligning. Velbekomme, Danmark!